Hej, jeg hedder Lonnie Krause. Jeg er forfatter. Jeg sidder i Kongens Have en rigtig dejlig søndag eftermiddag. Jeg tror, vi er omkring den 20. Den 20. juli. Og jeg sidder og tænker lidt på, hvad jeg så skal lægge ud med at sige. Men jeg tror, at jeg kan lige så godt sige, at jeg egentlig ikke altid har skrevet. Det er ofte, når forfatter bliver spurgt, hvor længe har du skrevet? Har du altid skrevet? Så siger de, ja, lige siden jeg var ganske lille, og jeg blev født med det og alt muligt. Og min mor skrev, og min far var journalist og sådan noget. Mine forældre er ostehandler, og min mor har skrevet festsange, og det er så det. Så min ungdom, pure ungdom, gik mere i retning af, at jeg ville være popstjerne, og så var jeg ude og spille med nogle mennesker, som jeg synes var prominente og gode. Da jeg så nærmede mig midt-80'erne, så fik jeg øjnene op for, at man faktisk kunne skrive digte. Og det var min daværende mand, som gjorde mig opmærksom på digte.dk. Et internetside, hvor der er rigtig mange profiler efterhånden. Jeg ved ikke, hvor mange vi kan sige, der er nu. Kan det passe der omkring flere tusind simpelthen. Og dengang, der var det sådan, det var 2002, tror jeg nok, jeg stak hovedet indenfor. Og der var vi ikke så mange, men det var et rigtig godt sted. Der var gode kommentarer til de digte, man skrev. Der var dårlige kommentarer, man kunne knytte netværker og så videre, så videre. Da vi nærmede os 2004, så blev jeg træt af digte.dk, fordi det hele blev sådan lidt en anden dam, man rodede rundt i. Og så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed poesi.dk. Forfatter Martin Buds, han driver det blandt andet sammen med andre og gode mennesker. Og der tænkte jeg, nu sender jeg nogle digte ind der, og så ser vi, hvad der sker. Og det gode var jo, at han kunne ikke bruge det hele, og det kunne jeg jo godt lide. At han bare lige kunne bruge det ene, jeg havde ud af 10, jeg havde sendt. Og det var godt, fordi så følte jeg lidt, at der var nogen, der tænkte på kvalitet her, og ikke bare på kvantitet. Så begyndte jeg så at skrive mere der, og få øjnene op for, at der var andre gode poeter, som faktisk også tog det rimelig seriøst at skrive. Og derfra, så begyndte jeg at få ønsker om at udgive bøger. Det var bare ikke så nemt. Og jeg var ikke så tålmodig, så det var ikke sådan noget med, at jeg sendte ind til Borgen og alle steder. Men så fandt jeg ud af, der i 2004, at der var noget, der hed Books on Demand i Tyskland, som var flyttet til København også med deres imperium der. Det er et lille sted i Købmagergade, København K. Og der, dem opsøgte jeg. Jeg havde nogle digte, og så sagde de, det er i orden, og du betaler for det selv. Så det var en selvudgivelse. Og bogen, den hedder Du får et nyt sted trykket til kroppen. Så den udkom 2005 under Books on Demand. Det blev jo ikke nogen kæmpe succes med lektørudtalelser og hvad ved jeg, men til gengæld så fik jeg en tilfredsstillelse ved at få den udgivet, fordi den var sådan en slags omvendt testamente til min mormor, som døde året før af demens og sådan. Så det var godt for mig, rent personligt. Men underligt nok, så sker der det, når man har udgivet en bog, så får man lyst til at udgive en til. Det gjorde jeg så, og det var nødvendige ruter. Og den blev også udgivet under Books on Demand, fordi igen, utålmodighed og mig. Sådan er jeg. Jeg er måske også lidt bange for at få sparket gang på gang af de forskellige etablerede forlag. Så den blev udgivet i 2006. Den fik heller ikke nogen særlig mild medfart, fordi der var lige, altså nettet er jo, det buner jo af dygtige unge mennesker og ældre mennesker, som godt kan lide at anmelde litteratur, både af etableret, anerkendte og så selvudgivet litteratur. Og der fik nu altså skud for Borgen, virkelig, af en ung og dygtig mand, der hedder Martin Johannes Møller. Det tog jeg meget ilde op og brokkede mig og gyngede i lysekronen og sådan noget, og var overbevist om, at fra den dag af, der skulle jeg i hvert fald ikke udgive flere bøger. Det holdt også faktisk pænt længe. Jeg var lige med i en antologi, Underskoven 2, som Bo Lille har redigeret med et par digte der, og det var jeg jo glad for. Så fik jeg det lidt godt igen med mine digte. Men ellers så må jeg indrømme, at jeg begyndte mere at blogge på Urban, og jeg skrev længere tekster, og lod digtene hvile lidt i fred. For jeg tænkte, måske er jeg slet ikke nogen digter. Måske er jeg prosaist. Måske er jeg sådan en, der skal skrive en novelle. Måske skal jeg en dag prøve en roman. Og imens jeg gik der og bloggede, så fandt jeg pludselig ud af, hvorfor ikke interviewe en masse mennesker, som er forfattere. Kontakte dem og spørge, om de er friske, og det var de jo, mange af dem.
Og så blev det sådan en helt amatørjournalistisk virksomhed, der pludselig udfoldede sig på min forfatterblog, som jeg kaldte det. Og så så blev det så til, at efter en 14 stykker af den slags, så fik jeg lyst til at udgive en bog. Som var en interviewbog. Men der skulle ligesom være en rød tråd, og der skulle også ligesom synopsis, som skulle sendes ud til forlag, som ikke var selvudgiverforlag, men etableret, skulle også være i orden. Så det kæmpede jeg godt med et halvt års tid og mere, og sendte rundt til 50 forlag. Ud af de 50 forlag var der omkring 3 forlag, der var interesseret. Alle andre sagde nej tak, eller skide god idé, men det sælger ikke. Da jeg så vendte tilbage til de 3 forlag, fandt det ene ud af, at det havde de der aldrig sagt. Og det undrede mig meget, men okay, lad dem hvile i fred. Det næste forlag sagde, at de var i gang med ting og sager, og kunne ikke tage imod flere udgivelser i det her år, men kom tilbage til september i år, 2008. Det tredje forlag sagde bare, kom an med det, vi vil gerne kigge på det. Og det tog næsten 3 måneder at kigge på det for dem. Og de lod det passere igennem første nåleøje, som de sagde. Og det var meget godt, sagde de, fordi de fleste havner jo bare en bunke over et hjørne. Så det var jeg jo lidt stolt over. Men skuffelsen var stor. Da forlæggeren himself fik det præsenteret på et redaktionsmøde på forlaget der. For det var så ikke godt nok alligevel. Det var ikke den slags bøger, man udgav på det forlag. Så det måtte de takke nej til. Men de var meget søde. Jeg kom og hentede manuskriptet, og de var utrolig søde og sagde held og lykke. Og det var næsten helt ydmyge. Så det er sådan, altså på en eller anden måde, selvom det var et gok i nøden til mig, så var det alligevel lidt rart for mig at mærke, at der var virkelig mennesker, der sad der med tingene. Ikke? Nogle gange kan man godt blive i tvivl med de der etablerede forlag der. Ja. Men den hviler nu, bogen. Den skal nok komme ud på en eller anden måde, men jeg lader den lige hvile lidt sommeren over, fordi jeg har gang i så meget andet. Blandt andet et arrangement, som hedder Ord under himlen. Ord under himlen, som Lisbeth Heckmann Andreasen og jeg er initiativtager til, opstod faktisk ved lidt af en tilfældighed. Det var sådan, at i 2007 blev Poesiens Dag aflyst. Poesiens Dag er jo oprindeligt et lyrisk arrangement, som foregik i Frederiksberg Have, og i første omgang var det skuespiller Jytte Appelstrøm, som var initiativtager til Poesiens Dag. Hun blev så afløst senere af Lene Poulsen, som også er skuespiller, og som drev det videre nogle år. Men sidste år, 3 uger før arrangementet skulle være gået i luften i Frederiksberg Have, fik vi alle sammen, også der havde meldt os til arrangementet, en mail om, at nu var det slut med Poesiens Dag. Lisbeth og jeg, vi tænkte, det kan ikke passe. Vi blev faktisk enormt skuffet. Og jeg tror, det var den der skuffelse, der gjorde, at så må vi tage affære, for det er ikke noget, vi sidder her og surmuler over det så. Så vi begyndte at sende mails rundt til de poeter og forfattere, kunstnere, som vi regnede med, havde meldt sig til Poesiens Dag, for vi kunne huske fra sidste år, hvem der havde været med. Vi kunne se det på en liste på nettet også, så vi kunne bare gå ud for den liste på nettet og så sende mails afsted til folk. I løbet af 3 uger fik vi så også banket det på benene. Folk meldte det gladeligt tilbage, jeg ville gerne deltage nemlig, og de fik booket Kongens Have. Lisbeth, hun var hurtig der, hun fik virkelig ild under fodsålerne og fik Kongens Have i stand. Og så mødte vi så alle sammen op. Folk var lidt forvirrede, fordi det var jo ikke som Poesiens Dag. Der var ingen brochure, der var ikke noget, der stod ikke noget om, hvor skal jeg stå hen i haven. Får jeg en pris, når jeg læste op? Hvad er det her for noget egentlig? Så det var sådan lidt anarkistisk, og vi kunne så heldigvis glæde os over, at mange af de mennesker, der var med i år, eller med sidste år til Ord under himlen, godt vidste nogenlunde, hvordan formen var på sådan et arrangement her, hvor man bare stiller sig rundt omkring i en have og læser op af sine digte. Så folk de gik i grupper eller stod alene rundt omkring i haven og begyndte at læse op. Der var ikke så meget presseopdækning. Urban havde skrevet lidt, Gratisavisen Urban havde skrevet lidt om Ord under himlen, fordi vi bloggede ud, altså på deres blogportal, så synes de godt, det ville de gerne gøre. Men ellers så var der faktisk ikke noget sådan rigtig
om selve arrangementet, så der kom heller ikke så mange mennesker og kiggede. Alligevel så var folk glade og ville gerne komme igen næste år. Vi fik mange gode tilkendegivelser. Vi fik også nogle, hvor vi... det her, det var simpelthen bare for meget, og det var noget værre rod og sådan noget. Og sådan er det jo. Nogle kan lide sådan en slags ting, sådan arrangement her. Andre synes, det er bare uden form og farve. Farve er jo nok af grønne træer, men altså formen, den kan jo godt halde det. Til gengæld, så synes jeg, at vi i år, Lisbeth og jeg, har været utrolig hurtige til at søge fonde og har fået nogle fondsøgninger igennem os. Og har inviteret nogle mennesker, som vi vidste også var prominente gode forfattere. Og vi har siddet og talt om formen på selve arrangementet. Hvordan gør vi, når vi slutter af? For eksempel, når alle har været ude at læse op i haven. Hvordan gør vi for at samle folk? For at få taget et billede af folk, der har været med for eksempel. Og går vi ud og spiser bagefter, hvad gør vi? Og det gør vi, for vi har bestilt bord på en restaurant her i København, der hedder Rigsras. Og selvom at folk betaler ud af egen lomme, for det blev der altså ikke midler til, så har de gladeligt sagt ja. De vil gerne med ud at spise, og det bliver så samlingen, kan man sige, efter arrangementet i Kongens Have forbi og slut. Men inden det er forbi og slut, så mødes vi alle sammen her ved Café Hercules, hvor vi også sidder lige nu. Og der bliver nyt champagne, og der bliver trukket 3 forfatterpriser. Fordi godt nok er det tilfældige forfatterpriser, der bliver trukket op af en hat. Så det kan lige så godt være Maja Lucas, der får den største præmie, men det kan sådan set også godt være en undergrundsdigter, som vi aldrig har hørt om før, der får den flotteste præmie. Så det er lidt sjovt at se, hvordan det kommer til at gå, men så er der 2 trøstepræmier. Og så de bliver så uddelt, eller de bliver så trukket op med en hat, og det er en person, som ingen ved endnu. Vi ved det dårligt nok selv, lige nu i hvert fald. Men vi ligger i forhandlinger med nogen, som synes, det lyder lidt sjovt. Så de skal så være dem, der overrækker præmierne til folk. Og når det er gjort, og når fællesbilledet er taget, så er det, vi er samlet på et sted og spiser en god frokost på Rigsras, så vi ligesom får rundet dagen lidt af. I år der har vi faktisk også en haiku-gruppe. Jeg tror, der er indtil videre 6 mennesker, der godt vil gøre en indsats som haiku-gruppe her i Kongens Have til Ord under himlen der. Men jeg tror også, at der kommer flere på. Og måske de også laver en ginkgo, går lidt rundt i haven og skriver, oplever sanser og ser på fugle og blomster og begynder at skrive haiku-digte ud fra det. Går hen og mødes igen og læser det op for hinanden og tager måske en kop te, de har med. Det er så det, der kaldes at praktisere ginkgo. Det gjorde den gode gamle Poussin jo også, da han levede det. Jeg kan ikke engang huske, om det var 1400-tallet eller 1600-tallet. Men det var lige der omkring, var det ikke? Kigger vi lige i noterne. Men Poussin, han var også glad for at rende rundt og praktisere ginkgo i hvert fald. En af kultmændene. Kult-haikuisterne. Jeg tror, at til næste år, der kan der ske hvad som helst med Ord under himlen, fordi det har været hårdt. Lisbeth fik fast arbejde midt i det hele, og så er der faktisk kun 1,5 person på alle de her ting, som at søge fonde og opdatere blog, hvor folk melder sig til, svare på spørgsmål fra folk og holde pressen ajour med ting og sager. Og, der er mange ting. Der er rigtig mange ting. Plakater, billeder skal tages, dem vi skal lave plakater af, og de skal deles ud i nær og fjern, og vi har faktisk gjort det meste selv. Så til næste år, der håber vi på, at vi kan få lidt flere folk på. Og måske nogen, der kommer fra Aarhus, måske nogen, der kommer fra Fyn. Fordi vores tanker går lidt i retning af, at det kan være lidt af Ord under himlen faktisk ikke kun hører til i Kongens Have. Men det kunne også høre til et rigtig godt sted i Aarhus, hvor der er grønt udenfor. Og det kunne også være på Fyn et sted. Jeg er ikke så kendt derovre, men hvis man kunne få nogle folk derovre fra, så ved de helt præcis, hvilke haver, der vil egne sig til Ord under himlen. Og så kunne det gå på skift, så det ikke bare bliver noget københavneri. For vi ved jo, vi kan se på listen, at der både kommer folk fra Fyn og Jylland. Så det er jo ikke bare os her fra København, der står og læser op. Derfor
kunne det være sjovt, hvis det sådan kunne blive delt rundt i landet. Men det ligger stadigvæk på tankeplan, og vi har selvfølgelig nogle mennesker i hovedet, som vi godt kunne tænke os at bruge, fordi vi ved, at de er dygtige mennesker til sådan nogle ting, men nu skal vi lige spørge dem først, fordi det er et hårdt arbejde, og det kan være, at vi skal være mere end 6 mennesker. Måske skal i virkeligheden være det dobbelte, så vi hver især har interesse. Felter, flader, eller hvad vi kalder det for, som vi kan sidde og ligesom koncentrere os om. Og så stole på, at det er hinanden laver. Det er det, hinanden laver, og det bliver godt. Fordi så tror jeg, så slipper man for den stress at have 117 bolde i luften på en gang. Men det er fedt nok. Altså jeg skal ikke sidde og klage, for jeg synes samtidig med, selvom der har været så meget at lave, har vi virkelig også fået meget medgang. Og vi har fået mange skulderklap. Og det er nok også det, der gør, at man har blod på tanden til at fortsætte. Fordi vi har haft mange gode samtaler med ugebladet også og sådan noget. Og de synes, det er en smadret god idé. Og aviserne selv i Aarhus og på Fyn er de helt vilde med ideen. Så altså, det har været nemt med pressen i år. Så må vi håbe, at det virkelig også bliver spredt så godt ud. Det gør det jo. Men så må vi også håbe, at det kan tænde folk, der læser bladene og aviserne rundt omkring i Danmark her. Fordi så får vi publikum på. Det er helt sikkert. Men altså forhåbninger omkring at blive til noget med digte og ting og sager, det var der jo dengang, da jeg var ung. Sådan i teenårene der, inden jeg begyndte at skulle synge i band og alt muligt. Og det ytrede sig på den her måde, eller udviklede sig på den her måde, at jeg på en eller anden mærkelig måde fik fat på Bo Gren Jensens telefonnummer og ringede til ham. Og jeg ved ikke, hvor jeg fik det mod fra. Jeg tror ikke, jeg havde det i dag. Men dengang havde jeg altså modet, fordi jeg havde også digtsamlingen, som jeg synes, han skulle se, og det var væsentligt. Der var gode digte i, det synes jeg i hvert fald, der var. Ergo, jeg ringede til Bo Gren Jensen. Hallo, det er Bo. Jeg hedder Lonnie, jeg har en digtsamling her, som jeg meget gerne vil have, du skal se på. Kan jeg ikke komme ud med den til dig? Jeg aner ikke, hvorfor jeg havde det mod, men jeg sagde det til ham, og der var lidt tøve i den. Han er ikke så hurtig til at svare, men jo, det kan du da godt. Hvornår vil du komme? Jeg kommer nu. Jamen jeg er hjemme til klokken dit og dut, og så var jeg så straks på bus ud omkring Vesterbro, hvor han boede dengang. Jeg tror nok, det var Vesterbro. Nordvest. Ja. Og jeg bankede på, og han tog også imod mit manuskript og sagde, så kom igen på tirsdag og lukkede døren. Så jeg blev ikke budt indenfor i første omgang. Der var også lidt påtrængende, ikke også? Altså at komme rendende med en digtsamling til Bo Gren Jensen lige pludselig. Tirsdagen, der så fulgte efter det, der var en lidt anden stemning der. Der blev jeg budt indenfor. Bo Gren Jensens kone stod og strøg. Sådan virkelig glad. Og jeg kan huske, at jeg bemærkede hendes lyse hår og hendes... hun var meget åben og spurgte, om jeg ville have te. Og det ville jeg godt. Så satte hun te på. Og imens hun gjorde det, så gik Bo Gren Jensen på sine cowboystøvler over til sit... han havde sådan en rigtig fin pladespiller. Og der satte han The Doors på. Så var stemningen lagt, synes vi. Nå, sagde jeg så, hvordan? Ja, sagde han så. Det er noget værd lort. Det var simpelthen det, han sagde om min digtsamling. Og når man er en ung, håbefuld teenager, som havde forventet at få manuskriptet igennem allerede ved første kig, så bliver man skuffet. Og han forklarede mig så alligevel, ja, men altså selv titlen, bare titlen, farvesult, sagde han. De der kontraster der, de er jo til at brække sig over. Han lagde ikke fingrene imellem. Men til gengæld så gav han mig sådan lidt, hvad skal man sige, mod på sagerne, fordi han sagde, der er dog et digt, sagde han, som er okay. Du kan godt arbejde lidt mere med det, men det er okay. Og fortsætte i den stil der. Og så spurgte jeg, hvad så er det for et digt? Jamen det er det her, der hedder huskomplekser. Nogle huse må altid stå i skyggen af andre. Det har noget med placering at gøre. Det er digt, sagde han. Det har noget. Men ellers det er alt det andet. Ud med det. Og så gå hjem og skriv. Læs dine bøger. Skriv. Bliv ved. Ikke giv op. Det var ligesom hans råd. Så rejste han sig sådan lidt rystende. Han havde sådan en lidt sjov måde at bevæge sig på. Men så sagde han, nu skal du høre her. Du må gerne få en bog af mig for
jeg ved godt, hvordan og hvorledes man har det. Sådan. Han havde sådan, jeg kunne mærke også empatien, den lyste langt ud af ham, så han var faktisk utrolig sød. Og så tog han en bog ned fra sin hylde, der hedder Øglernes Frise. Jeg kan svare skyldig, jeg kan ikke huske, hvornår den udkom. Så skrev han så til Lonnie fra Bo Gren Jensen, og det var jeg jo helt dybt rørt over. Altså. Det, så op i en vis legemsdel, fordi han havde sagt det der med, at det var noget lort det hele. Ikke? Jeg følte, jeg havde fået noget med mig, og jeg følte, jeg var blevet mødt. Og så tænker jeg lidt i dag, om man ville kunne have gjort det samme i dag. Det tror jeg sgu ikke. Egentlig. Lonnie Krause, vil du føre os ind i Frankrig? Ile de France. Ja. Det er jo altså sådan, jeg er ikke sådan et menneske, der rejser særlig meget rent geografisk. Men en gang i 80'erne, slutningen af 80'erne, der var jeg i en lille bitte by i Frankrig, Arbrachon. Og den ligger sådan cirka, det er en kommune, og den ligger sådan cirka 30 km syd for Paris. Og det var en meget speciel tid, fordi jeg havde mødt min kæreste, daværende kæreste, og han var skrivende, jeg var skrivende, så vi skulle sådan på en eller anden måde ned og suge til os. Det gjorde vi også. Vi var meget på banegården Gare du Nord på Paris, og så var vi også meget omkring en kirke, der hedder Saint-Clément, hvor vi simpelthen blev utrolig inspireret af den smukke kirke og omgivelserne. Egentlig så synes jeg faktisk, at de her digte ikke så meget, jo det handler om Paris, eller det handler om Frankrig, det handler om Arbrachon, men det handler lige så meget om den dannelsesrejse, vi var på som nye kærester, og hvordan vi ligesom faldt frem til hinanden. Gare du Nord. Jeg sidder over for min kæreste i toget. Han siger ikke noget. Jeg ligger på knæ for min kæreste. Stille, Gare du Nord. En ung mand sidder ved siden af mig. Tørrer nervøst sine hænder i ærmet, atter og atter. Min kæreste smiler hoverende på nedturen. Den nervøse synker sammen, og jeg retter mig op. Jeg ser for første gang. Jeg knæler for et alter. Det blæser koldt igennem kupéen. En pige synger. Jeg bliver ved med at tale til kærestens fodsåler. Råbe til ham. Endelig. Endelig kan jeg ånde. Endelig kan jeg se. Nu var han ikke i agtager mig. Tag dig i agt, siger den nervøse mand med hånden stukket ind i ærmet. Min kæreste kigger på mig og siger, kan du ikke høre, hvor smukt hun synger? Den hvide bog. Marguerite Duras. Jeg kender hans hvide bog på knækket. Den kan lindre stjerner. Øverst i venstre hjørne bøjer bogen sig for Duras. Min kæreste læser Marguerite og græder. Jeg sætter mig ved siden af ham. Han rejser sig. Vandrehjemmet vi bor på, så tæt ved Monets have. Jeg finder aldrig derhen alene. Han skal slå op med Duras og tage mig i hånden. Fri mig for det onde. Jeg vil gerne kende ham og mærke trykket af hans lette hænder. For altid vingesus. Nej, jeg skal ikke være sådan en, man bare trækker frem til højtiderne. For altid. I dag holdt hans hjerte op med at slå. Om 3 dage vil han forlade mig. Den hvide bog. Saint-Clément kirken. Da bogen faldt med billedet af Kristus opad, kunne jeg ikke lade være med at tænke, at dette var et helligt møde. Et barn var imellem os. Saint-Clément kirke igen. Falder ud af en salme, stum og jordisk. Jeg ser ingen regn. Menneskemængden strømmer ud. Moderhavet ligger mellem husene. Tæppet går. Jeg ser ingen snore. Tæppet forsvinder, min moder er ung. Det var mange billeder, der for igennem min unge hjerne dengang. Nyforelsket, som man nu er, i Saint-Clément-kirken. Dit åndedræt er et timeglas, fyldt med minder. Dit åndedræt er lyset, jeg aldrig glemmer. Saint-Clément-kirken. En gang. Jeg kom for at finde lidt evighed her. Et kys på dine hvide læber. Jeg ønskede at være verdensborger, stille mig præcis under Marias hjerte. Jeg troede, at jeg her kunne ramme mit livs mål med den største lykke.
Der kan jeg også se rejsen her nu. Kæreste. Min kæreste er gammel nok til at tage gode billeder. Han er ven med byens dyr. Min kæreste har fundet en butik fuld af rotter. Han sætter fingeren på udløseren, forsigtigt, fanger deres sorte øjne og sover sjældent om natten. Det er i bevægelsen, du finder kærligheden, siger han. Hvis jeg tænker tilbage på steder, hvor vi elskede, og som vi forlod. Hvis jeg tænker på det at forlade som en bevægelse. Hvis jeg prøver at tegne det med hænderne i luften. Hvis jeg prøver på kærlighed. Hvis jeg tænker på kærligheden som en bevægelse. Nøgne bare fødder. Der kan jeg se ham som dråben på bladet, der ikke er noget bort. Som frimærkerne, der blev bløde i lommen, fordi vi ikke kunne undvære hinanden. Min kæreste. Med fingrene ind under et billede som ingen anden. Gardinor. For fanden må vi rive billederne i stykker og elsker hinanden med nye. Og jo bedre vi lærer hinanden at kende, jo mere adskilles vores stemmer, jo mere begynder stilheden at tale og kalde os for fremmede. Og lykken, lunefuld, glimter i din mund. Alting glimter i de 16 jubelmærker, du har graveret på min hud. St. Clement Kirke, 4 eller 5. Sanseligheden er en del af livet. Glæden efterfulgt af sorgen. Men det er ikke alt. Tak.